Omgange. Det bliver interessant at se, hvordan i hovedet. Spiller altså, hvor det gælder for Poulsen også at suge tempoet ud af. Det kan man tro, han er ramt. Slovakia på vej ind. Og så skifter han pludselig tempo. Poulsen planter scorer. 10 point, og hvem der så får som regel 9 point. Man kan så fat. Han bliver ved ufortrødent med at komme frem af Slovakia. Men der kommer ikke rigtig noget. Europæisk topklasse, som vi ser Enoch Poulsen udføre. Igen så vi mindre han går frem hele tiden. Der har han bare blevet stærkere og stærkere. Og glemmer det venstre hul fra Poulsen. Nødvendigt for ham. Og her kommer Enoch Mandila Poulsen! Så fik de sin først. Fint Enoch Poulsen. På den stamina, man skal have med i ringen. Det er en kæmpe væsentlig forskel. Og det går 1 minut ekstra, ja. Men det føles som 10 minutter hver omgang. Det er 1 minut. Amatørkarriere. Ja, det skal han beholde som prof. Det hjælper ikke noget med at lægge det fra, så bare skal til at slå hårdt. Man skal beholde sin teknik, så kommer slagkraften af sig selv. Og ser her til sidst. Han ramte godt. Ja, der ramte han faktisk. Han er træt af det. De dybe slag, de er forfærdelige. En lille terrier i billedet. Stig Tøfting nyder Enoch Poulsens flotte. Tiziani vil jo ikke ret meget i den her kamp. Det står meget klart, men det betyder ikke, at han bare overfalder ham, og så tænker, nu skal jeg... Nej, så er han dul med at lave en masse. Ja, de er gode, de dybe. Hold op, de er gode, de dybe. Han panikker ikke, vel? Og det er ikke det der. Det er flot, de dybe slag, og det er helt fantastisk. Han passer på sin mave. Ja, de der albuer, de er altså klistret ind til kroppen. Nu klapper han selv af ham. Så kommer han igen der med en venstre dyb. Nu ser han skifter benstilling. Selvfølgelig kommer der en Georgia ud, der prøver at forcere. Det giver også muligheden dejligt dybt igen. Han kan slet ikke komme ind i det her omkør. Har slet ikke været en næste kamp, eller mange kampe selvfølgelig. Hold koncentrationen på det samme. Jeg har nok også fået ham billigt, så. Mandila Poulsen! Og så en modstander, der klapper og anerkender det blankt, eller... Ja. Da Finland 3-0 i går. Ja. 1984 i Los Angeles. Ja, som
Det räknar ju mästerskap då ju. Och då har vi Bashir Hassan bland annat som har... Blev han ju utvisad. Bra träff där från Lassis. Der igjen så ser vi at dansker står igjen. Prøver å bruke førehånda seg litt mer. Ja. Oj. Blev lite brottning här. Det ble dansk. Der fløyte heller ikke på svensken.